Pia, I har fået et hovedværk hernede, som I har fået af en fond. Kan du fortælle lidt om historien bag værket og hvem I har fået det af? Ja, det kan du tro. Det var jo en rigtig stor dag for museet her i mandags, da vi længe ventede, fik indleveret det her fantastiske vægrelief af Asger Jorn, en af vores allerstørste kunstnere i det 20. århundrede. Og det er jo en spændende historie, som det her relief bærer med, ud over oplevelsen af at se det, så er det faktisk et relief, som han skaber ret tidligt i sit keramiske virke. Det er dateret til 1954 og er skabt i en periode, hvor han jo opholder sig i den norditalienske by, Albisola, keramikby. Og på det her tidspunkt, der er han tilknyttet et værksted, ejet af en familie, der hedder Masotti. Det spændende ved det hele er, at værket jo har ligget hengemt i alle disse år, faktisk på et lager i Norditalien hos familiens efterkommere, og derfor aldrig har været udstillet eller været i handlen, så at sige, før. Man har kendt til værkets eksistens, og det har man ud fra et fint fotografi, et sort-hvid fotografi, hvor man ser Jorn siddende i haven til det her værksted bag ved det her relief. Er det det eneste, man har haft sådan officielt at kigge efter? Det var det spor, man ligesom tog fat i for ligesom at opspore, hvor i verden det her værk kunne befinde sig. Og så har det så efterfølgende jo været afbildet i enkle bøger, men det, der er vi helt fremme i 2007. Så den har sådan set været ikke forsvundet, men været godt gemt væk i en meget lang periode? Ja, det må man sige. Altså, vi føler jo, at vi har godt kendskab til Jorns keramiske produktion generelt. Men det her værk har altså aldrig været vist for offentligheden eller indgået i nogen udstillinger før nu. Hvem har så taget initiativ til, at nu skulle det tilbage til Danmark, kan man sige? Jamen, det er faktisk det danske galleri, Galleri Moderne i Silkeborg, som via en italiensk mellemmand har fået opsporet værkets eksistens og lokation. Og dermed gjort det muligt gennem opkøb og for museet her og erhverv værket. Og det er klart, at erhverv så væsentligt værk til vores samling er normalt noget, der ligger uden for museets økonomiske rækkevidde. Og at det lykkes med så kort varsel, ja, det skyldes en flot donation af det her værk fra Ny Carlsbergfondet. Så de har været meget søde og donerer jer penge, så I havde råd til at få det ind i huset? Det har de, ja. Og det er jo skønt nu, at værket kommer tilbage til Danmark, og at det ikke mindst kommer ind i en sammenhæng, hvor alle folk kan få lov til at opleve det. Fordi det er ganske enestående. Og et meget tidligt eksempel på Jorn i forhold til de her keramiske reliefer, vi kender ham så godt for, især det store relief, som hænger på Amtsgymnasiet i Aarhus, og det store også relief oppe i Randers Kulturhus. Og vi har også et fint relief ude på Hart i Herning. Det her relief, jamen det ligger faktisk forud for de andre, og er derfor en tidlig varsel på de store hovedværker, som følger i forlængelse heraf. Men i og med, det er et af de tidligste værker, han har lavet, så må det også have en større betydning end noget af det nye, som du siger, dem er der godt nok flere af. Er det rigtigt fortolket? Nej, det er nu ikke helt rigtigt. Altså, det er et spændende værk, fordi at det er så tidligt i hans produktion. Og det er et spændende værk på grund af det kunstneriske udtryk, han allerede her repræsenterer, som netop forvarsler hans arbejde med leret, den måde, han går til leret på, også sidenhen meget ekspressivt. Og de her energiudladninger, som vi også oplever i det her værk. Men et hovedværk er det ikke, altså de større reliefer, som han skaber i 58-59, jamen det er at betragte som hans egentlige hovedværker inden for det genre, vi kalder keramiske reliefer. Men der kan man måske så, det du mener med, at man kan se nogle tendenser i det her, som man kan spejle lidt over i de nyere? Det er lige præcis det. Altså han slår allerede tonen an meget tydeligt formmæssigt, teknisk set, med det her værk i forhold til det, han skaber senere. Og det er selvfølgelig også interessant, fordi det er faktisk et af hans tidlige værker i hans keramiske produktion overhovedet. Han kommer til Albisola året i forvejen i 53 og får jo en lang tilknytning til byen, den her keramikby i Norditalien i regionen Ligurien, hvor der er et koncentrat af keramiske
værksteder bundet op på de her familier, som danner grundlag og for at facilitere de her mange berømte kunstnere, som kommer omkring byen og skaber deres værker. Så i den tid, der var det et lidt måske et samlingspunkt for keramikere? Det var et kraftcenter for keramisk produktion i Sydeuropa på det her tidspunkt. Det er jo også godt at være sådan et sted, hvis man skal inspirere sig, altså, hvis der er andre kunstnere til stede, ikke? Så. Og man kan sige, at det særlige ved det her værk på et museum som Clay er jo netop, at vi står på en samling af dansk kunstner keramik, som er temmelig unik. Og i den sammenhæng, der repræsenterer jorden jo et vigtigt led i hele den udvikling. Der er rigtig mange efterfølgende, som også står på skuldrene af jorden. Men vi har i alle årene jo savnet og manglet det her link i hele den her udviklingshistorie. Og derfor så er det af så stor betydning for os at få det her relief ind i vores samling, så vi så at sige kan præsentere og formidle hele udviklingen i dansk kunstnerkemi. For tiden, hvis man nu kommer herned, vi har jo været hernede nogle gange, men hvis man nu gerne vil ned og se en udstilling herinde over sommeren, hvad har I at byde på, hvis folk nu ikke har set vores programmer? Jamen her hen over sommeren, der har vi foruden vores skatkammer jo, som præsenterer Vold Copenhagen-samlingen, det vil sige dansk keramisk produktion på de tre store fabrikker gennem 235 år. Jamen så har vi tre særudstillinger på plakaten. Og den store særudstilling er jo Axel Salto, stentøjsmesteren, som vi viser frem til den 17. september. Og det er en helt enestående mulighed for at se den hidtil største præsentation er også en af de allerstørste kunstnerkeramikere i det 20. århundrede, nemlig Axel Salto, som ikke bare herhjemme møder stor anerkendelse, men også internationalt. Udover det, så har vi en helt anden udstilling. En udstilling skabt af kunstnergruppen Versus. Fem unge keramiske kvinder, som har lavet en udstilling, en stor installation, deres største udsagn til dato, under titlen Talisman Magiske Objekter. Der har I også gjort lidt med noget lys. Jeg synes, det er meget flot sat op. Ja, det er nærmest en magisk oplevelse at gå igennem den her udstilling. De spiller meget på det her talismanbegreb, hvordan at fysiske objekter til alle tider og i alle kulturkredse har dannet grundlag for både tro og overtro. I kraft af, at man har tillagt de her objekter nogle magiske evner. Og det fortolker de i et nyt perspektiv, et moderne perspektiv, på vidt forskellige måder i en stor installation på 37 meter igennem det her mørklagte rum, der er punktvis belyst og som slår meget, meget smukke skygger på væggene, som ligesom danser ned igennem rummet. Det giver ligesom en ekstra dimension, synes jeg nemlig. Det var smart fundet på, skulle jeg til at sige. Det er meget, meget smukt, men man bliver næsten helt andægtig, når man går igennem den udstilling. Udover det, så har vi vores tredje særudstilling på plakaten, og det er vores lille udstilling af Erik Weistrups samling. Og det er en udstilling under titlen Weistrups valg. En samler bliver 80 år. Og den er kommet i stand på baggrund af, at vores betydningsfulde samler, Erik Weistrup, han er fyldt 80 år i år. Og vi har simpelthen indbudt ham til selv at udvælge nogle af de keramikere i sin samling, som han jo har doneret til museet af to omgange. Udvælge nogle af de keramikere, som han har fulgt gennem alle årene, og som betyder noget ganske særligt for ham. Så han har valgt sine egne yndlingsværker ud, eller dem, han synes, der kunne være sjove at vise for? Jeg tror ikke kun, at de her værker er hans yndlingsværker, for han har rigtig mange. Men det er nogle af de kunstnere og keramikere, som virkelig har betydet meget for ham i hans begejstring for keramikken. Men jeg kan se, at vi er ved med at komme kunder til setup her. Jamen er det ikke dejligt? Det må være dejligt. Jo, men, vi er rigtig glade for. Tak for at gøre os klogere på i hvert fald også jeres nyanskaffelse.